Bazar Vest er ved at være et populært handelsområde i Aarhus. Mange vil gerne snuse spændende varer, som man normalt skal rejse til udlandet for at købe. Bazar Vest udvider med flere forretninger. Vi talte med bazarchef Ahmed Økelan. Altså, vi er startet med det her byggeprojekt herinde, hvor vi udvider med 14 nye butikker. Som I kan se, så er vi halvvejs cirka, og vi glæder os til, at der kommer rigtig spændende butikker herude. Vi har jo mange forskellige projekter i gang her i bazaren. Halvdelen er næsten lejet ud, og der er stor interesse. Og der er så mulighed for at åbne nogle forskellige små butikker herude. Det er som om, der er sket sådan en ekstra udvikling i Bazar Vest her på det sidste. Hvad skyldes den her udvidelse, som sådan kom nu netop nu? Jamen, der har været mange forskellige ting i det. Vi har fået en større efterspørgsel, hvad angår lejemålen. Der har vi været heldige, selvom der er krise rundt omkring, og vi ved, at det er svært at leje ud lige nu. Men der er heldigvis været stor interesse for de her lejemål også. Vi skal over og se på den nye afdeling, hvor vi har fået lejet en masse ud, og der kommer et stort supermarked blandt andet. Og der er blevet lejet ud til noget tolkeservice, hvor der kommer til 1. marts, starter de. Så jo, vi er fuldt i gang herude i bazaren, og det går rigtig godt, og der er en positiv udvikling. Nu er der så kommet vagter på, det har også hjulpet lidt, som er meget service-minded. Der sker nogle forskellige tiltag herude, som har sat en masse godt i gang, kan man sige. Ja, nu er vi over i den nye afdeling i bazaren, som vi kalder Hesteskoen. Det er det nye byggeri, så vi er udvidet til 18.000 kvadratmeter. Og det er så her, det store supermarked, det kommer. Som I kan se, er det her, at man kan købe alle de spændende varer, hvor det nye supermarked det åbner. Det er alt fra store vandpiber til mælken til dagligdagen og forskellige mellemøstlige madvarer, som man ikke finder alle andre steder. Det er værd at komme ud og prøve at se, hvad der er anderledes forskellige og meget spændende varer herude, som man ikke kan få alle andre steder. Så er vi så nede under supermarkedet på underetagen, hvor der er ved at være klar til et syrisk bageri, hvor det kører fuldt automatisk, og det er syrisk maskiner. Det er en lejer, som håber på at kunne starte her til 1. februar med sin produktion. Og som I kan se, så er det jo kæmpe maskineri, det ligner et gammelt lokomotiv. Så det bliver spændende, og det kører helt af sig selv. Man smider dej i, og så producerer den det selv og former brødet, som det skal formes. Og det er det eneste i hele Jylland, kan jeg forstå på det hele, som kører fuldt automatisk, og som er et syrisk bageri. Så det bliver spændende og anderledes. Og det, der er unikt, det er, at vi har både en automekanik og autokrav også, og videre. Man kan få lavet bilen eller få vasket og klargjort den, samtidig med, at man er ude at handle. Vi har alt fra tolkeservice til håndbroderede pers tæpper til et stort supermarked, en pølsevogn, en farvehandler og videre. Sådan kan vi blive ved. Vi har et af Skandinaviens største genbrugsland, som ligger hernede i bunden i Hesteskoen. Jeg vil gerne lige slutte med at vise den nye bagindgang, vi har fået, som forbinder det gamle med den nye del af bazaren, som ligesom prøver at integrere begge dele i hinanden. Og det er så heromme, vi kan se Hesteskoen, som jo er inde ved supermarkedet og alle de andre nye butikker, der er kommet.